omkring baggrunden for, at jeg arbejder med det her. Og så havde jeg tænkt mig, at vi skulle prøve at lege med nogle værktøjer, som jeg har udviklet sammen med min forskergruppe. Det er ikke noget, der gør ondt, men det var sådan egentlig meningen, at de skulle prøve at få det i fingrene. Og så skulle vi prøve at kigge lidt på, hvad kan man bruge sådan nogle ting her til. Jeg er ikke sådan lige helt klar over med pauser og hvornår vi skal slutte og så videre. Jeg kunne se, at Jan hun havde blokket mig til kl. 18 i aften, men det ved jeg ikke, om I har de aftaler. Jeg er sådan set med på det værste. Så jeg tænkte, hvis der nu er nogen, der siger, hvornår vi skal holde pause, og hvornår I ikke vil mere, så lander det nok sådan nogenlunde fornuftigt. Bare lige sådan kort for lige at sige, hvad min baggrund er, så jeg selv kan mærke her fra Aarhus Universitet, det er sådan set et stykke tid siden, så har jeg været ude i industrien i en del år, i forskellige jobs som eksportchef og marketingchef og direktionssekretær osv. Og så har jeg haft min egen virksomhed her i Aarhus. Noget, der hedder Elektronik Lavpris, hvis der er nogen, der kender det. Det er den, jeg købte en halvpart på et tidspunkt, der lå nede i Vesterbrogade, og havde den sammen med en dansk musikstuderende. Og Peter der, som er en af mine rigtig gode venner, der han så fortsatte virksomheden. Og jeg var sådan med til at tage de første skridt til at flytte virksomheden over på nettet. Og nu er det, tror jeg nok, primært netbaseret. Så der op imod 2000, jeg skal lige sige, at jeg har altid undervist på universiteterne, Aarhus og Aalborg, og også lidt på Syddansk og CBS og sådan noget. Så besluttede jeg mig for, at nu havde jeg brug for at sætte mig ned og tænke mig om. Så derfor bad jeg om at få lov til at komme til at læse en PhD. Og det begyndte så i Aalborg Universitet i 2000. Og var så heldig at få en PhD-plads imellem cirka 20 forskellige PhD'er på faktisk over på engineering, mechanical engineering. Det var sådan lidt specielt på den måde, at som jeg også kan se, er jo sådan lidt gråhårdt. Så jeg var gammel, og man vil helst på universitetet have fresh brains, så dem kan man massere. De gamle, de er sådan lidt sværere, fordi de har været og er masseret. Så jeg skulle selv skaffe mine egne penge, for at få det til at lykkes, så var jeg nødt til i virkeligheden at få tre institutter på Aalborg Universitet til at sponsre det. Så jeg havde Mechanical Engineering, så havde jeg Center for Industriel Produktion, og så havde jeg Computer Science. Så jeg havde tre chefer, og de ville alle sammen jo have deres KPI'er opfyldt og hvad det ellers hedder. Så det var ret specielt. For nu at kunne holde det ud, så gjorde jeg det, at... jeg skal lige spørge, skal jeg tale engelsk? Okay, lad os spørge bare. Okay, jeg kan, eller tysk, det kan vi også. Jeg er vant til at tale tysk, fordi jeg solgte møbler i Tyskland, så, og havde tre agenter dernede. Så det er heller ikke noget problem, det kan vi sagtens finde ud af. Jeg slår over i dansk så, eller vestjysk. Det der var jo udfordringen her, det var jo, når man har tre chefer, der er så hårde ved en, så er man nødt til at have en pause, og derfor tog jeg så til Milano for at læse et af årene på PhD'en. Så jeg sad nede på Politecnico i Milano sammen med 20-30 andre PhD'er og læste en del af min PhD dernede. Jeg flyttede min familie dernede og satte mine børn ind i italiensk kommuneskole
og det var vældig spændende. Kan anbefale at tage dig ned. God rødvin og masser af pizza osv. Men det jeg sådan set troede, der skulle være sådan en afslapningsår, det viste sig så faktisk at være et af de hårdeste år i min forskningskarriere. Hvis der er nogen, der arbejder hårdt, så er det italienerne. Det kan jeg lige love jer for. Det var virkelig, jeg tror næsten jeg tabte 10 kilo dernede på at læse dernede. Det var virkelig, virkelig barske løjer. Og jeg fik ikke ret mange pizza. Men jeg fik en masse gode venner dernede. Og så i 2004-5 stykker fik jeg så... og jeg fik min PhD i 2. Og så i 4-5 stykker, så startede jeg ellers bare ud med at køre den slagende vej igennem universitetssystemet. Og så i 11, da jeg var lektor, så 10, undskyld, tror jeg, det var, så blev jeg enig om, at jeg kunne ikke godt tænke mig at komme til Stanford. Og det var egentlig faktisk en drøm, jeg havde haft i lang tid, og troede egentlig, at det var uopnåeligt, men det viste sig, at det kunne lade sig gøre ved at netværke. Så jeg havde faktisk mit kontor lige her. Så det var sådan set den bedste plads, man næsten kunne få, sammen med nogle gutter fra Stanford. I 14, der blev jeg enig om, at det var nok en god idé at prøve at søge nogle nye græsgange. Jeg havde også den udfordring, at jeg havde fået sådan en vanvittig idé om, at jeg ville starte et center, der hed Stanford Peace Innovation Lab. Så vi skulle udelukkende fokusere på fred og forretningsmodeller. Og det var ikke forenligt med Mechanical Engineering Instituttet på Aalborg. Det ville de simpelthen ikke være med til. Og jeg synes selv, det var kanon spændende. Men jeg kunne ikke få lov til det. Og så spurgte jeg her i Aarhus, og Aarhus, de er altid kreative og innovative. Og der er en amerikansk professor på daværende tidspunkt ude i Herning. Og han sagde, yes, we'll do it. Og han var ude fra Texas af og skød op i luften, og så kunne vi ellers komme i gang med det. Så derfor har vi Stanford Peace Innovation Lab på Aarhus Universitet i Herning. Og det ligger så ligesom under min forskningsgruppe. Og jeg har ikke fået lavet sliden endnu, men jeg tegner den lige her, sådan bare for at I ligesom kan se, hvad vi er for nogen. Hvis nu vi har Aarhus Universitet her, så ved I måske, at de har ligesom 4 fakulteter. Og der har vi business og social science. Og så har vi science technology. Og så har vi art. Og så har vi health. Så det, der er sådan lidt specielt ved os, det er jo så, at vi ligger jo egentlig i virkeligheden herovre, som en ud af 7 institutter. Og vi hedder så BTEC. Og under BTEC, der ligger der så i virkeligheden hvad hedder det, kandemærkerne og hele økonomidelen. Og så ligger vi så herovre i kandpolyt-delen. Så det vil sige, hvis man nu starter på kandpolyt under den ordning, som vi har herude, så er vi faktisk her også. I kan også se, det er sådan lidt stykke nede, ikke også? Og der er så studieleder på det der område. Der har vi så 2 forskergrupper. Vi har noget, der hedder Ingentech. Det er sådan en blandet flok af forskellige professorer, lektorer, junior og så videre, som forsker i alle mulige forskellige ingeniør-ting. Og så har vi så MBIT,
Og det er så min forskergruppe, Multi Business Model Innovation and Technology. Det der så er i MBIT, det er, at den er i virkeligheden sådan en kan man sige, sådan en paraply for tre forskellige områder. Nu kom jeg til at sige lidt for lidt siden, at vi har Stanford. Sådan der. Ikke så god til tavler. Og Stanford Peace Innovation Lab er et af de områder, vi arbejder i. Så inde i midten, eller det kommer an på, hvordan man sådan lige tænker over det, så har vi så MBIT. Og det er egentlig faktisk et felt, hvor vi kun fokuserer på at forske i forretningsmodeller. Og det skal jeg lige komme tilbage til nu lige om lidt, hvad det er for noget. Men årsagen til, at vi har Stanford, det er fordi, at i Stanford, der har man nogle af verdens bedste forskere, der ved noget om, hvordan man påvirker adfærd. Og hvordan man påvirker adfærd med teknologi, eller med at bruge teknologi. Så det vil sige, at hvis I forestiller jer, at vi har de bedste i verden, som ved noget om, hvordan man kan få folk til at gøre en hel masse forskellige ting. For eksempel, når de begynder at ryste i bukserne med mobiltelefonen, så griber, kan man se folk, de griber til den. Eller hvis nu for eksempel lyset det skifter, eller I kommer kørende i bilen, og så gør vi et eller andet ved vejbanen, som gør, at I gør noget bestemt. Så har vi simpelthen nogle af verdens bedste, der ved, hvordan at vi kan få jer til at gøre det, vi har lyst til. Det lyder sådan lidt uhyggeligt, og der skal I lige tænke, jeg starter lige med at sige også, at jeg tænker ikke på det etiske overhovedet. Jeg tænker business. Det er derfor, jeg sidder herovre, ikke også? Så jeg er ekstremt businessorienteret. Jeg tænker på alle de skønne ting og alle de forretninger, vi kan lave ud af det her. Det der kombineret med det tredje ben, eller tage en anden farve her, så. Ja, hvis det her over. Det er kombineret med, at vi så har noget, som hedder CTIF. Og hvad er det for noget? Det er et verdensomspændende netværk omkring, det hedder Center for Teleinfrastructure. Det vil sige, det er alle de bedste forskere og virksomheder inden for trådløs teknologi, sensor teknologi, security, cyber security. Alle de der folk, og det er ikke bare forskere, det er også alle virksomheder. Vi har dem alle sammen. Vi har Huawei, vi har Tata, vi har Docomo fra Japan, vi har alle, det er industrier og forskere i sammenhæng. Så vil I måske godt kunne forestille jer, hvad man kan lave med sådan en tre spændende områder. Så det vil sige, det vi leger lidt med i CTIF, det er jo, at mobilen den simpelthen kan alle fem sensorer til. Og det betyder, at det giver nogle helt uanede muligheder i forhold til for eksempel healthcare, at mobilen egentlig faktisk er den, der er med til at vise, hvordan og hvorledes du har det eller ikke har det. Styre måske, hvis vi dyrer en lille robot ind i kroppen, styrer din medicinering. Nu har man så håbet, der er ikke nogen, der hacker sig ind på mobiltelefonen, så du får lidt for meget af et eller andet. Men alle de der ting, og nu har jeg lige været i Indien og så en af de forskere, som har udviklet sådan en ting, som kan måle, hvordan kroppen den har det via dens signaler. Og det man så blandt andet kan se, det er, hvornår at der kommer en
ikke et hjertestop, men måske potentielt et en blodprop. Ja. Hvorfor ligger den ikke under science technology? Den her over? Ja. Jamen det gør den også, fordi at i virkeligheden så det her det hører til op, det har egentlig hovedbase i Aalborg Universitet. Jeg har så bare det, at jeg har et område af CITIF, fordi jeg er med i det der netværk. Men som også viser her, ikke også, vi ligger egentlig faktisk over i Science and Technology rent uddannelsesmæssigt, også med forskningsdelen. Vi merger egentlig business og Science Technology. Så ja, du har ret. Masser af teknologi i det her, og det er det, der egentlig er det fascinerende, det er at få de her ting til at gå i spil med hinanden. Nej, men det, jeg lige vil sige, det var, at han har simpelthen udviklet noget teknologi, som kan vise, for eksempel, at i nogle tilfælde, så er det bedre at meditere ud fra de signaler, kroppen den sender, end at for eksempel tage medicin. Og nu ved jeg ikke, om jeg følger med i dagspressen, men der er jo nogen, der siger, at medicinpriserne de stiger, og det ene og det andet. Det kunne jo være interessant, at det måske kunne være noget af det, der kunne reducere medicinudgifterne, hvis vi kan bevise det, og så videre. Sådan er der en hel masse forskellige spændende forskere. Der er også nogen, der arbejder med et projekt, der hedder Spektrum, hvor at det handler egentlig om, at vi har for lidt plads på vores linjer. Så derfor, så vi kan sende videoer og datakommunikation osv., så de arbejder så med nogle teknologier, der kan gøre, at vi kan sende mere igennem de samme ledninger. Måske ved at bruge farver. Så det giver nogle muligheder, ja. Er det ikke også det der, det nye teknologi med, at man vil til at... Man overvejer på sådan et slags wifi-signal igennem lyset, til sådan en normal LPA i virkeligheden nærmest kan jo transportere noget, et wifi-lignende signal. Lige præcis. Og samtidig så har du selvfølgelig også Internet of Things med alle de der nye dimser, der kommer, der også skal på nettet, så man kan sige, det er jo kun blevet lidt større. Virkeligheden, er det ikke det? Med alle de nye ting, der kommer. Det er helt sikkert, at problemet det bliver større og større, jo mere vi kræver og så videre. Og derfor er der også nogle forskere, der arbejder med det. Der er en hel gruppe, der arbejder rigtig meget med 5G og beyond og så videre. Så masser af muligheder, og det er så det, som jeg leger lidt med. Hvis jeg lige skal gå tilbage til det med forretningsmodellen, så som jeg så siger til min søn, det gør jeg så ikke så meget mere, fordi han læser fysik og matematik nu på Aarhus Universitet, så han er ikke hjemme længere. Men tidligere, der var tit, han spurgte mig om morgenen, hvad skal du så lave i dag? Og det eneste, jeg sådan set laver hver eneste dag, det er egentlig at sidde og kigge på den her og dreje rundt med den på alle mulige ledere og kanter. Og det er derfor, at jeg sendte jer den artikel, der hedder The Business Model Cube, som er egentlig oprindelig, nu vil jeg ikke vise jer den lige i dag, men... Oprindeligt så lavede jeg en sammen med en masterstuderende på Kant på Lyt på Aalborg Universitet. Det, der var baggrunden for det, det var, som vi også læser i artiklen, det var egentlig, at vi gennem 5-6 års studier af forretningsmodeller, så finder vi simpelthen ud af, at en hvilken som helst forretningsmodel kan man forklare med 7 dimensioner. Så hvis I kan huske de 7 dimensioner, så kan I alt om forretningsmodeller. I ser sådan helt bange ud. Så det er nær det, jeg vil prøve at fortælle jer en lille smule om. Endelig stille nogle spørgsmål, hvis det er, der er noget, der virker sådan. Ja? Jeg ved ikke, om du kommer til det, men hvad er psykologi med business model cube, i stedet for ja. Det kommer med nu. Nu skal jeg bare høre. Og hvis der nu er nogen, der siger, at det her det er der er egentlig ret spændende, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave lørdag formiddag, så kan I altid hente de ting, jeg har skrevet
i vores journal. Vi har vores egen journal, som hedder Multi Business Model Innovation and Technology. Og det vi skriver, det er der, og det mest af det er gratis til at downloade. Og som I kan se her, så er det en blæksprutte, som er, hvad skal jeg sige, vores maskot. Og årsagen til det er egentlig, at vi betragter egentlig forretningsmodellen eller forretningsmodel innovation som the tree of innovation. Så det vil sige, at vi betragter egentlig det her som værende sådan et paraply for al innovation. Så vi synes egentlig faktisk, at det at snakke ud alene innovation, det giver simpelthen ikke mening. Og bliver måske sådan lidt provokerende, men det er egentlig, at det hele det samler sig egentlig omkring forretningsmodellen, og man kan placere de forskellige ting. Og så kan I se, at den har mange arme. Nu ved jeg ikke, om en blæksprut kan mere end 8 arme, men vores tilgang til det her, det er, at der i virkeligheden er en hvilken som helst forretning har mange forretningsmodeller. Den har ikke bare én. Og gamet i morgen, eller det er faktisk allerede nu, det er egentlig at kunne kombinere de forskellige forretningsmodeller på en måde, der gør, at virksomheden bliver løftet henad og opad. Herinde er der også nogle bøger, men der er også en masse andre ting, som man kan gå ind og kigge på. Nå. Hvad er det nu, der gør, at det er interessant at snakke om forretningsmodel? Jamen, der tænker jeg så lidt, at jeg vil lige gå til lidt tilbage til mit PhD-studie. Der i starten af 2000, der var det sådan, at der blev hvad skal man sige, hastigheden på innovation, den blev skruet helt vildt op. Og det betød, at der var nogle virksomheder, der var ved at knække halsen, eller de knækkede faktisk halsen på det, fordi at hvis vi kigger på for eksempel sådan noget som tekstilbranchen, så i tekstilbranchen, så var normalen det, at man havde to hovedkollektioner. En forår og en efterår. Jeg var selv ansat ved noget, der hedder Dranella nede i Fredericia, hvor vi solgte modetøj til kvinder, og der kørte man nemlig med de der to med. Men så begyndte der at være nogen af dem, der var i branchen, der begyndte at sætte den op til 4. Og der var et rammeskrig i branchen. Så var nogen, der satte den op til 6 og 8 og 12. Så kommer der en spiller ind på markedet, som hedder Zara Inditex. I kender heroppe i byen Zara. Jeg tror, de er der endnu. Det var egentlig en virksomhed, som var en lille spansk virksomhed, som ikke betød noget som helst, men som i løbet af 15-16 år bevægede sig op til at blive nummer 1 i verden. Simpelthen den største virksomhed inden for tekstilbranchen. Hvad var det egentlig, de gjorde? Jamen for det første, så gjorde de det, at de gik ud og kiggede på kunderne. De var specielt interesseret i kvinder. Og kiggede på deres indkøbsadfærd. Og på daværende tidspunkt, jeg ved ikke om det her gælder længere, der i gennemsnit så købte kvinder nyt tøj 17 gange om året. Altså, eller var ude og rose, det kan, eller hvad de nu kalder det. Så kiggede de på, hvor de gik henne. Og jeg var selv i Milano der i 2002, og der var Zara, der var de i gang med at etablere sig. Der kunne de se, at de gik nede omkring domen, nede i Milano. Og det var specielt nogle af de der sådan meget mærkevarer, sådan noget. Så de kiggede på trafikken, og så gik de over på modsat side, og så købte de bygningen der.
Ingen reklame overhovedet. Og så lavede de en simpel kalkulation, hvor de så sagde, vi skal skifte 25% af vores varer i vores butikker om ugen. Fordi er der noget, kvinder ikke kan holde ud, så er det gamle varer. De vil se nye varer. Det er så ikke helt rigtigt længere. Men på det andet tidspunkt, så var det deres kalkulation. Jeg kan huske, at jeg var ude i Herning og snakkede med nogle af tekstilfolkene derude. De sagde, I må være vanvittige. Det kan slet ikke lade sig gøre. Og der sagde vi så, jamen, det er gamet. Det kommer nu. Og det gjorde det. Og det kom med en hastighed, som var helt vild. Så i løbet af meget, meget kort tid, så havde de simpelthen blæst det der op, og kunderne, de kunne lide det. Jeg kommer lige tilbage til den her case, for der var en anden dagsorden bag ved det her. Men det var med til at bringe dem ind i markedet med sådan en hastighed, at H&M og Gant og hvad de ellers hed, de rystede. Fordi det var virkelig hårdt. En anden forretningstype, vi så, det var Ryanair. Og der er sikkert mange, der har hørt det eksempel masser af gange. Men gamet her var egentlig, at man i den her branche var vant til at tjene pengene på billetten. Og at alle de her ting var omkostninger. Og da Ryanair de går ind her, der er de faktisk meget, meget tæt på at gå konkurs. De havde tre løsninger, og der valgte de så en løsning, der hed, at vi laver simpelthen om på gamet, således at alt det her, det bliver forretningsmodeller, og det bliver noget, man tjener kassen på. Og det eneste, man sådan set stort set ikke kan tjene på endnu, men det kommer lige om lidt, så det var selve brændstof. Det her, på trods af, at SAS, Lufthansa osv., de havde de bedste og de bedst uddannede managers i verden, på de bedste skoler, så kunne de ikke regne den ud. De var simpelthen for langsomme. Og derfor så fik de sluppet sådan en kagel ind her, og efterfølgende kom Norwegian Air, og hvad de ellers hedder. De lå simpelthen ned, fordi de tænkte, det her, det kan ikke passe. På et eller andet tidspunkt, så trækker bankmanden i stikket. Det gjorde han bare ikke, fordi at de tjente kassen. Fordi at de tjente på alle forretningsmodeller osv. Det gjorde, at vi begyndte at sige, at der er noget, der er højere end almindelig produktinnovation og serviceinnovation. Fordi da jeg sad ude i møbelfabrikken, så var det så simpelthen sådan, at vi sad og brød vores hoved om, hvilke nye måder kunne vi lave et bord på, eller en reol på. Ude i tekstilfirmaet, jeg husker selv, hoveddesigneren, hun gik simpelthen ned med stress. Hun måtte simpelthen have en pause, fordi hun kunne simpelthen ikke holde til at skulle være så kreativ, og han har sagt 17 gange om året. Det var så, hun havde det ret let, så hun skulle kun 4 gange om året. Så hun måtte simpelthen have en pause. Så satte man nogen til at lave den nye kollektion. Og det var sådan noget rigtig spændende noget. Det var sådan nogle hatte med sådan nogle lange ører, som gik sådan 5 meter bagud, som man så trak efter sig. Og vi havde nogle dygtige sælgere, og de solgte skidtet ind over alle butikkerne sagde til kunderne, at det her det var noget, man gerne ville have. Og det, der var så problemet, det var jo så, at de kunne sgu ikke sælge skidtet, fordi der var alligevel nogle kunder, der tænkte, ah, sådan 5 meter lange ører der i sne op i Norge, trækkende efter sig, det går sgu nok ikke. Så vi endte simpelthen med at have et kæmpe lager, som vi ikke anede, hvor vi skulle sende hen. Og vi tabte simpelthen enormt meget på det. Moralen i det her, det er, at der var simpelthen nogle virksomheder, som kom ind i branchen, som havde tænkt smartere omkring forretningsmodeller. Derfor begyndte vi i 4-5 stykker
og spekulerer på det her med forretningsmodeller. Og så kommer Ostervalder lige om lidt. Det var så Inditex. Den med Threadless har I sikkert også hørt omkring den her virksomhed, som gjorde en anden ting, som også var meget karakteristisk for den tid. Det var det der med at lokke designere til at tegne forsiden på t-shirten, uden at de fik penge for det. Det er jo helt utænkeligt tidligere. Prøv at forestille jer, at I skal møde på arbejde hver dag, uden at være sikker på at få en løn. Det vil, men det gjorde de. Og så lod de kunderne stemme på, hvad det var, de kunne tænke sig, og det producerer de så. En rigtig, rigtig spændende model, som førte dem til, at de producerede på, da jeg så tallet sidst, omkring 1,5 millioner t-shirts. Lige en enkelt lille ting mere, inden vi kommer til Ostervalder. Han kommer lige om lidt. Jeg var oppe og forelæse op på Aalborg Universitet. Vi havde et fag, der hed e-business. Det skulle man faktisk op til eksamen i. Der var et pensum. Rigtig god, tyk bog. Jeg kan lige finde den her. Og så kommer jeg og møder jeg jo op. 80 studerende. Og ikke en eneste havde købt bogen. Så tænkte jeg, ej, jeg spørger sgu lige, hvorfor har I ikke købt bogen? Og så de fleste, de kiggede ned, og så var der alligevel en, der siger, ja, de vil egentlig godt lige sådan prøve den første time og se, om det var noget for dem. Og det var jo et kursus, som var fast i programmet, som man skulle have, og som man skulle bestå, og man skulle op til eksamen. Jeg siger, det bliver sgu svært, hvis I ikke har læst pensum her. Så er der en anden, der siger, ja, men det er sådan set fordi, at den er sgu lidt dyr, den bog der. Den koster 800. Så siger jeg, ved I hvad, nu skal I lige høre her, det er jo e-business. Hvis I går ud og kigger på nettet, så vil I jo kunne finde den til 200 i hvert fald. Så holder vi pause. Så kommer der nogle ingeniørstuderende tilbage, så siger, du lyver. Jeg siger, ej, det gør jeg nemlig aldrig. Jo, fordi den her bog på 6-800 sider, det var ikke lige den der, men det var en anden en. Den kan vi faktisk købe til $2. Jeg siger, nå, okay. Hvor kan I det henne? Jamen, det kan I på noget, der hedder Abe Books. Har I prøvet at være inde på det? ABE Books, der kan I købe alle jeres bøger til ingen. Og det må jeg ikke sige her, fordi der er vist noget med en boghandler og ting og sager. Og det kunne jeg jo heller ikke sige der, vel? Så i et lukket rum, det er vi enige om, så er det helt confidential og så videre. De gutter der, de bestiller så, i anden lektion, der bestiller de bogen. Næste dag, der er der 8 bøger på trappetrinnet til $2. Og så fordi de har bestilt det sammen, så koster det 75 kroner i porto. Så var det jo, at vi jo næste gang skulle diskutere, hvordan pokker tjener man penge på det. Så er der en ingeniør, der lige er frisk op med fingeren, så siger han, det er tyndt papir. Og der er en anden, han siger, bøgerne er stjålet. Og den tredje, og så videre. Og folk de sagde, ingen kan begribe, hvordan dalen kan man lave forretning på det her. Og det, jeg prøver at sige her, det er, at det var nogle af de ting, der skete der i starten af 2000. Simpelthen nogle helt nye måder at lave forretning på. Og de tjener penge. Og de tjener rigtig mange penge. Men de tænker forretning på en anden måde, end det, vi gjorde før 2000. Og det er det, vi skal prøve at snakke lidt om. Hvis der nu er nogen, der søndag formiddag ikke lige helt ved, hvad de skal lave, så er der en fantastisk bog af en her, Chris Anderson, som hedder Free. Han har også været involveret i Longtail.
Free, det handler simpelthen om alle mulige typer af forretningsmodeller, der er gratis. Og hvordan man gør. Og long tail, tror jeg faktisk, jeg har her, det handler simpelthen om hele spørgsmålet omkring, at der faktisk er et ret stort marked, som ligger efter de 40% mest solgte i markedet. Så det vil sige, det kunne for eksempel være bottom of the pyramid, altså dem, de mennesker, som har meget, meget få penge, men hvis man puljer det, så bliver det til faktisk et rigtig stort marked. Ja, og så lige den sidste, og så kommer Ostervalder. En anden ting, som var meget, meget spændende, men det er lidt i tråd med det, jeg allerede har sagt, det er, at selve cyklussen for produkter, serviceydelser og virksomheder i det hele taget, bliver presset i den her periode. Således at det der med, at vi har de der store virksomheder som Mærsk og Procter & Gamble osv., som lever i rigtig mange år, eller produkter, der kommer ind, som vi så bruger i 50-100 år, det bliver færre og færre. Og det gør så, at vi jo rent faktisk skal til at spekulere over, herovre i den her side, netop før selve markedsintroduktionen, hvad kan vi gøre for at øge antallet af produkter, serviceydelser, forretningsmodeller til markedet? Fordi vi simpelthen løber tør for forretningsmodeller, der giver indkomst til virksomheden. Giver det mening, det her? Altså, kan I se nogle af hovedtrendene? Så det pres, der bliver på innovationsdelen, bliver vanvittigt højt. Derfor er det også, at op gennem 2000, alle konsulenter, der overhovedet kunne komme til det, de var ude i marken og sælge innovationskurser. Og nu kommer jeg med et postulat. Det nyttede bare overhovedet ingenting. Ja? Men er det ikke fordi, at på det tidspunkt, så tænkte man mere, når man tænkte innovation, så tænkte man produktinnovation. Men man tænkte ikke innovation, altså selve forretningsmodellen. Og du kan have verdens bedste produkt, men hvis du ikke har den rigtige forretningsmodel, så hjælper det ikke rigtig noget. Det var helt klart den ene ting. Den anden ting, det var der, hvor de havde fokus. Det er jo heroppe i den her ende af innovation. De har fokus på, nu sætter vi os sammen i et rum, og så laver vi så mange idéer, som vi kan slet ikke holde ud og kigge på dem. Og så går vi hjem. Så det, der skete, det var, at du fik alle mulige mærkelige idéer heroppe, men meget få af dem var noget, der var værdiskabende for virksomheden. Og man bliver ikke målt på, om der var nogle af de her idéer, der i det hele taget kunne bringes til markedet på fornuftig vis og give business. Så det man jo egentlig, og det er stadigvæk sådan en lille rest, vi har ude i mange, ude i det virkelige liv, det er, I kender selv det der med lean, og hvordan vi presser vores maskiner og alt muligt, og vores medarbejdere, og nu skal man lave mere, og det ene og det andet. Men der var ikke den samme pres herover i den her innovationsmaskine. Der var det nærmest fri leg. Det er det ikke så meget længere, fordi hvis I går over og lige besøger bestseller herovre på den anden side af åen, hvordan er så, eller derovre, så vil I lægge mærke til, at det er gamet, det er noget anderledes, end det var. Så kommer der ikke Ostervalder, men nu kommer der så en anden fyr ind, som jeg ved, at I kommer til at få en lille smule mere med. Og han hedder Henry Chesbrough. Han kommer ind med noget, der hedder Open Innovation. Open Business Model Innovation. Og det, han går ind og rører ved, det er det der med, at at tidligere, der har vi været meget optaget af at skulle beskytte os med hegn og udviklingsafdelinger. For eksempel Grundfos, de flyttede deres udviklingsafdeling op på toppen af bakken, fordi at det var næsten ligesom sådan en borg.
så kunne ridderne, de kunne stå dernede og så skyde sten op, ikke også, for at komme ind til det allerhelligste. Altså sådan var tankegangen meget. Ingen måtte komme ind der, hvor kollektionerne blev lavet. Hvor han så siger, nej, ved du hvad, det er fuldstændig vanvittigt. Vi skal åbne op, vi skal lægge hegnet ned, alle skal have lov til at komme ind og tage det, de har lyst til, og bruge det til hvad som helst. Skidt med patenter og ting og sager. Ja. Det gjorde Elon Musk også lige der for et år siden, hvor han bare gav alle patenterne ud til, ja, til Tesla. Ja. Jeg sagde så til Tesla en gang op i Norge, da jeg så siger jeg til ham, do you really mean that we should open up everything? Og så sagde han så, I have never said that you should be religious about open business model innovation. Så min postulat er her, det kan godt være, at vi skal være åben, men vi skal være strategisk med, hvad det er, vi åbner. Og det er helt sikkert, at hr. Musk, han har også nogle ting rundt om, som han måske ikke er så åben med. Ja? Han formåede jo at skabe en sindssygt hype omkring brandet, ja, fordi at vi er åbne, vi deler alt. Ja. Det skaber sådan en positiv hype. Det, ja, kan godt være, at der ikke er rigtig nogen af os, der er rundt med en mobil, men vi har stadigvæk den der tanke om, at det er en anden, det er en anden, det er en anden. Ja. Ja. Men jeg går helt til ret i, at der er der nogle ting, som de arbejder på, som de er ikke klar. Ja. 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 Jeg ved, der kommer noget mere omkring det her. Det er et rigtig, rigtig spændende koncept. Jeg vil bare lige sige, når I tager den medicin, så husk lige også at have hovedet med, fordi at der er rigtig mange, der gerne vil have en hel masse spændende ting af jer. Men prøv at tænke strategisk i det. Det ved jeg ikke. Godt. Jeg fortsætter lige lidt i den her skure der. Så det, der leder ligesom op til hele forretningsmodellen ting, det er det der med, at og det måde, vi tænker på det også, det er egentlig, at gamet var, at man var meget fokuseret på, at man var en single business, som primært innoveret på produkter og service, ydelser. Man var meget fokuseret på, at forretningen, altså bestseller, at det er identiteten. Det er der, man producerer eller laver sine produkter og services. Man var meget fokuseret på, at det rigtige innovation, det var produkter, fysisk produkter, og at værdien af det, man lavede, det var et spil imellem forretning, altså virksomheden og kunderne. Så det var sådan på en eller anden måde sådan en form for handel imellem de to enheder. Og så var man også meget optaget af, og det var de lærebøger, man havde, det var egentlig, at man var i en kamp der var med sine konkurrenter. Og hvis man går ind og kigger på marketingslitteraturen og den strategiske litteratur, så meget af det kommer fra krigslitteraturen. Så det er et eller andet med at slå konkurrenterne ihjel, og så mange som muligt, og så hurtigt som muligt. Og sådan, at det gør så ondt på dem som overhovedet muligt. Så hele tankegangen omkring, at konkurrenterne, dem kan vi lave noget sammen med. Hvad hedder det? Det er faktisk en fordel, at der er konkurrenter. Og alt sådan noget der. Det var ikke ligesom min. Og så den sidste ting, som også er ret væsentlig, som leder op til hele den her ting omkring forretningsmodellering, og de nye ting og tanker om det, det er, at profit, penge, det er simpelthen det ypperste, som vi skal nå, når vi laver business. Bundlinjeresultat,
Så det leder så op til, så har jeg ligesom givet sådan en introduktion til det her med forretningsmodel. Og så tror jeg lige, vi skal have 5 minutters pause, fordi nu bliver det sådan lidt mere teoretisk.